Jeg har fundet nogle fede fisk. Vi kunne gå sammen, ja, men det føles som håndjern. Så snart vi er sammen, ja. Jeg kan ikke holdes væk fra dig, fra dig, fra dig, fra dig. Er vi to en og en, eller er vi væk fra hinanden? Jeg kan ikke bruge min tid på hinanden. Jeg kan ikke bruge min tid på hinanden, ja, ja, ja. Den måde du kigger på mig, jeg ligger og beundrer, men jeg har ikke dit nummer. Så sig mig, vi har kun snakket sammen på gang på gang. Snak til mig, er det os to? Er vi pronto? Kan vi ses lige nu? Lige nu. Vi kunne gå sammen, ja, men det føles som håndjern. Så snart vi er sammen, ja. Jeg kan ikke holdes væk fra dig, fra dig, fra dig, fra dig. Der er så mange ting, jeg godt vil sige til dig. Du må komme og må sige mig. Har vi tænkt at komme videre? Har du tænkt at skifte sider? Skal det bare være det samme? Os to, det er lang tid vi sammen. Vi rykker ikke frem. Jeg sagde, du skal ikke lytte til larm. Jeg tog hørevarm på. Ikke nogen, der kan snakke til mig. Kun dig, kun dig, kun dig. Så hvorfor ignorerer du mig? Vi kunne gå sammen, ja, men det føles som håndjern. Så snart vi er sammen, ja. Jeg kan ikke holdes væk fra dig, fra dig, fra dig, fra dig.